tager video. Det kan jeg også sende til jer. Se, der er en chakal. Nej. Øj, nu tager han ej, den er blevet helt... Den der kommer halsen ud her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Der ligger en hyæne krasset halsdød derovre. Gør du det? Nå. Ja. Hyænen har ikke rejst, så den bliver angrebet. Ja, den ligger og bevæger sig halvt. Så jeg kan godt se den hyæne. Ja, det var det. Den blev rejst. Nå, den er over. Nå, Ja, den den er. er. Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Ej, den halvt noget, den hoved mangler. Nej. Nej. Det er fandme voldt. Hvorfor fanden den kunne bare lade være at gå til løven? Jeg kan ikke lide at se det. Nej. Hvorfor skal de hen og provokere døre? De kan da bare gå væk. Hvad fanden? De opsøger det jo selv. Nu kommer den her også, skal jeg bare sige. Skal vi lade lyde efter den der? Ej, hvor voldsomt. Øj, nu bliver den nakket. Væk for helvede, nu væk. Nej, hvor har det dårligt. Den jagter den her hyæne nu. Nu tager den den. Nu er den død. Nu er den død. Nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider, den her. Nej, den ligger og skriger. Den bliver slået ihjel. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er for voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der byttedyr. Men de opsøger jo selv, de der hyæne. De er jo ikke engang et byttedyr her. De hører sig jo selv til det. Nej, men den er jo stjålet hans. Han havde støvgården tilbage til ham. Nej, Jeg tror, det er det. Er den død? den løber hen til sådan noget igen. Så er det fint. Jeg skal ikke. Det er ikke noget for mig. Nu tager den det. Men det kommer til at tage flere løgne. Det kommer til at være flere. Det er da med, de ikke kan. Helvede, var det uhyggeligt. Ja, det er det. Det her, det synes jeg er simpelthen sjovt. Nej, det synes jeg, jeg bryder mig heller ikke om det. Det er virkelig voldsomt. Men sådan er det. Det er sådan der. Han har garanteret også fået siden han Det er vel også den, der er død, ikke? Ellers så spiser deres egen.
er et vildsvin der. Der er en, der laver. Den lyd der. Ja, det er rigtig bevaret, det her. Jeg kan så ikke forstå, hvad deres formål er med at gå efter løven. Så det er som om, de nærmest jagtede løven, men de er jo ikke i nærheden af at kunne